I 1947 udarbejdede Egnsplankontoret et skitseforslag til en fingerplan for Vestegnen. Og den 17. maj 1961 blev lovgrundlaget for en dispositionsplan sat i gang under benævnelsen Køgebugtplanen. Køgebugtplanen, det er simpelthen Danmarks største realiserede byplan for i alt 9 kommuner langs med Køgebugt. Og det er simpelthen fordi, at den, som hedder fingerplanen i 1947, den blev vedtaget. Den blev egentlig aldrig rigtig vedtaget, men den kendetegner jo bystrukturen for byerne ud fra København. Så tænkte man den kun ned til omkring Vallensbæk. Så man havde egentlig troet, at områderne, byerne længere ned, de ville være mere sådan sommerhusområde, ikke? Og det holdt jo slet ikke stik. Der var simpelthen behov for boliger, for byer til de mange mennesker, der rykkede ud fra København. København var jo temmelig overfyldt. Og det er simpelthen en plan, der ned til mindste detalje planlægger, hvordan byerne langs med Køge Bugt, og vi er fra Avedøre så ned til Solrød, hvordan de simpelthen skal bygges op. Og tanken med dem var jo så, at man ud fra den kommende S-bane, som jo var projekteret, så skulle der langs med stationerne, i nærheden af stationerne, der skulle jo så være, hvad man siger, en tættere koncentration af både indkøbsmuligheder, og så det mere høje byggeri, og så når man kommer længere væk fra, så bliver det sådan mere det, man kalder tæt lav, og så åben lav byggeri. I et større samarbejde omkring Køgebugtplanen har Forstadsmuseet og Greve Museum arbejdet på at kortlægge den arkitektur- og kulturhistoriske udvikling langs Køgebugt. Samarbejdet skal munde ud i en større kulturweekend den 9. og 10. juni 2012. Den skal gå ud på simpelthen til borgere langs med alle de her byer ved Køgebugtbanen, så at fortælle om, formidle historien om netop den her plan på forskellige måder. Det kan være igennem byvandringer i særlige boligkvarterer, ved at åbne lejligheder op, gerne beboede lejligheder, i stedet for bare de tomme, og vise, hvordan sådan nogle lejligheder ser ud, komme op i store hus ved Avedøre og kigge ud over området. Det kan være ved at møde forskellige former for beboere, ved at de deltager aktivt og fortæller om, hvordan de synes, det er at bo i de respektive byer. Så det er simpelthen et kaleidoskop af mange forskellige former for aktiviteter, der meget gerne skulle foregå. Både dem, som museerne nu laver, Greve Museum jo det her i samarbejde med Forstadsmuseet i Hvidovre. At vi som professionelle museumsfolk laver forskellige typer arrangementer for borgere. Både dem, der bor i byerne, men at man i virkeligheden også kunne besøge hinandens byer og se, hvad er det her egentlig for et sted. Men i virkeligheden måske også nogle af dem, der pendler ned langs med Køgebugt og arbejder her, hvis de havde lyst til at tage en tur i weekenden. Det ved vi jo ikke. Der kommer jo et stort program, som Forstadsmuseet jo samler alt materialet ind fra alle de deltagende kommuner. Og det er, der vil både være musik, koncerter, der vil være dans, der vil være mad, der vil være smagsprøver, der vil være åbne lejligheder, der vil være rundvisninger, byvandringer, der vil være både noget for børn og voksne. Kulturweekenden den 9. og 10. juni er også et samarbejde med de forskellige kommuner langs Køge Bugt, og i særdeleshed med DSB. Faktisk i ugerne op til, i hvert fald 4 uger op til, og muligvis også 6 uger op til weekenden, der vil på udvalgte togstammer, der vil simpelthen være nogle budskaber om det her projekt Køge Bugt på banen, som man vil se, hvis man stiller sig op og venter på toget, så vil der muligvis køre et tog forbi, hvor der står et budskab om, at Køge Bugtplanen, det sådan set også er en vigtig del af vores kulturarv, en nyere del af vores kulturarv. Og så vil der på de her skærme, som er inde i togene, når man sidder og kører afsted, så vil der køre nogle små film om de 5 kommuner, som er med. Og det vil være korte film, altså med billeder og tekst, fordi der er jo ikke lyd på, som varer 10 sekunder, som vil sprede budskabet om de forskellige byer, også deres forskelligheder, fordi det er jo 5 meget forskellige kommuner alligevel, ikke? Så det vil sige, at den 9. og 10. juni, så er det bare at hoppe på toget og køre rundt mellem byerne? Simpelthen.